Hej Alle, jeg ved godt, det er lidt nede af mig, at jeg faktisk allerede nået at ikke overholde det der med at lave måske et blogindlæg hver dag. Der er allerede 2 dage bagud fail. Anyway, her har vi i gang i noget. iSabro. Jeg er i gang med at få udgivet iSabro V7. Og du tænker nok garanteret, oh my god, vi vil se det. Sank. I får egentlig at se, hvordan det er, jeg er uploadet, og lidt om, hvordan jeg laver programmerne. Der er rigtig mange, som der har det med at spørge om, Robin, hvordan laver man iPhone-apps, hvordan laver du dem, osv. Jeg er så træt af at høre på det efterhånden, så nu viser jeg det direkte i en film. Det her er min Toshiba, det er en Hackintosh, så den kører Mac OS X her. Jeg har også Windows på, by the way. Jeg bruger kun Mac OS X til udvikling af iPhone-apps. Jeg bruger det program, der hedder Xcode. Det kommer standard med iPhone.sdk. Der har jeg alle mine source codes og så videre. Se, her ligger alle filer til iSabro. Den her liste er cirka vokset med dobbelt op i version 7, så jeg har virkelig lavet meget mere ekstra kode. Generelt er det bare blevet nice. Selvfølgelig kan jeg ikke vise det på min iPhone, da jeg ligesom det, jeg holder filmer med, så det er ligesom et problem. Men jeg kan da prøve simulatoren, som burde virke på samme måde. Simulatoren har jeg ikke brugt siden at jeg udviklede version 5 eller NGS, så det er faktisk ufatteligt, det faktisk virker med de ting der er som standard. Og så log ind. Så kommer vi ind sådan ind med ikoner her, sådan. Jeg synes det var meget uoverskueligt det jeg havde før, og der var ikke mere plads, tænker. Så gør vi sådan her, og så er der lidt sådan nice på det. Vi går ind i taggruppen. Dejlig hurtig load. Kan vi scroll. Vi kan slet kigge. Det er så ikke rigtig meningen, at I skal kunne se det. Vi kan for eksempel duellere. Vi kan skrive egentlig hvad vi vil. Så kan man simpelthen gå ind på et profil, og så er der profiltekster nu. Hold op, mand. Der er en, der har fået lagt noget ind her. Du kan klikke på links. Oh my god, det klikkede der bare ikke lige på. Jeg er lige blevet ovnet af... Ej, for fanden. Nu har du så lukket ned den der. Det er rimelig nice. Så har vi sådan en anden en sej funktion at få lavet. Den her. Så vi vil gerne se noget om Freaky Friday. Så skriver vi Freaky. Så kan jeg bare enter, så har vi alle Freaky Friday nederne. Det er nice. Vi har så Zapcast og alle Zapcast nederne er. Der kan man også direkte gå ind, tryk på nyhed, tryk på download, så kommer den faktisk ind og begynder at afspille podcastet. Så faktisk, at jeg kan direkte høre den. Ja. Velkommen til Sabro Zapcast, episode 12. Ja, nice. Så kan I høre Zapcast direkte i jeres, på jeres iPhone eller iPod Touch. Formålet har selvfølgelig også fået en makeover. Alle de her tags er blevet pænere. Der kommer lidt baggrund på alt. Poster og fået en lille makeover her, sådan postbesked, jeg synes det så lidt bedre ud. Den har også fået søg, og jeg ved ikke lige hvorfor den crashede der. Anyway, lad os få udgivet det her. Den bug der, jeg ved ikke lige hvorfor den kom med den, det er første gang det er sket det der. Jeg tror jeg har lavet den uheldigt. Get info. Build. Jeg skal se, når sat til iSabro release. Så det er iPhone distribution. Så vi build and go. Nu bygger den min. Det gode er, den her gang her har jeg fundet ud af, at for at skifte en enkelt funktion, kunne vi få den ned på 3.0. Så hvis du sidder stadig med 3.0, så behøver du ikke opgradere til 3.1.2, som du skulle før. Det er ikke længere krævet. Så du kan bare sidde på 3.0 og bruge det. Nu spørger sig også, hvorfor skal jeg på 3.0? Og ja, jeg bruger en del. Jeg bruger nogle 3.0 funktioner. Jeg bruger for eksempel, hvis vi lige tager incomplete implementation for nyhed kom. Jeg har lavet en fejl her. Vi kan se, hvad jeg har lavet KI her.
nyhed kom, der sikkert er skrevet forkert. Garanteret farverne, jeg lavede om på her i dag. Nå. Det var vist en dum ting, jeg havde lavet, da jeg erstattede en del af det. Der er åbenbart kommet til at slette forkert. Det burde gerne være fikset nu. Så rager vi lige header-filen, så der ikke er nogen send nye funktion længere, som der ikke er brug for længere, da funktionen ikke eksisterer længere. Eller jo, den gør. Nej, det gør den ikke. Jeg har erstattet den. På grund af, at i det nye iServo, der skal du ikke længere... der er ikke længere en send-knap. Nu trykker du bare go, og så kører det bare. Og nu succes den også 100% med at bygge. Anyway, nu går vi over til Firefox. Vi går under iServo 7.0. Nu skal jeg lige huske noget. Xcode. Other sources. Nej, det er resources, som en infolist, 7.0, for ellers accepterer den simpelthen bare ikke. Upload binary. Godt, nu skal I bare over og få hentet filen. Det her gør jeg under Mac. Det er mere det developer. Nej, det er ikke, det er Robin Madsen. Eller what, hvordan var det nu, hvor man fandt det hen? Her var det. Nej, så på NGV2, ja, det er lidt nederen navn til det. Build. Eller hed den iServo NGV2? Nej, den hedder bare iServo NG. Selvfølgelig hedder det ikke iServo NG længere. Jeg synes, det var en latterlig titel at give det. Plus da NGS udkom, så tænker jeg bare, oh my god, nu bliver det her så uoverskueligt med alle de der NGS og bla bla bla, så jeg fjernede det bare helt. Release iPhone OS. Jeg kan se min gamle iSabo V6.1 ligger der stadig. Vi sletter filen. Smider ned i skralderen. Trykker vi komprimer. Den skal ikke i zip. Jeg ved ikke lige hvorfor de er så glade for det. Men jeg kan også bare sende .app. Og nu er .app egentlig faktisk bare ikke en. Nej, det er forstås en zip fil. Anyway. Build, resign for OS, iSabo, that's zip, upload. Og iSabo NGS, et iSabo er næsten 100 megabyte, eller 1 megabyte nu. Wow. Hvor dog det er blevet stort. Så nu er jeg i gang med upload. Så, den er uploadet og blevet godkendt. Altså, serveren er starten af det. Nu skal vi så bare lige vente på noget save changes. Når jeg så har gjort det, så skal jeg vente. Nu skal jeg vente i et par dage, til at Apple har kigget på mit app, kigget på iSabo og accepteret den. Det tager cirka, det tog for iSabo en iSabo 6.1 tog det vist, jeg tror det tog et par dage. Så hvis vi er heldige, så tager det ingen tid. Nu når jeg lige er ved det, kan I se, det her var faktisk ved, at iSabo skulle have lignet på et tidspunkt. Det var ikke den der. Jeg skal ikke komme over 10 minutter, så vi skal være hurtige. Der er lidt app, der crash, jeg havde lavet på et tidspunkt. iSabo test. Det her var noget lignende, hvad iSabo skulle være først. Altså den første GUI-version. Skrøster NG. Lad os bare sige, det ser ikke så pænt ud, eller? Og så der var sådan en tag wall, sådan. Føj for fanden. Anyway, tak for at tage med, og ja, glæder til nye iSabo, det er for godt.